Når du drømmer, så tænker du ikke over, hvad du drømmer. Du gør det bare. Så du drømmer ikke. Du er blot et andet sted. Og her forlader du dit legeme. Du kommer til en anden verden, som mange kalder drømmeverdenen. En anden verden, hvor dit eget jeg ikke finder sted. Hvor du opfinder din egen tankegang, som i nogle tilfælde er en fiktion af din egen verden, og i andre tilfælde bare ren og skær fantasi og tanker. Men i virkeligheden er du, din sjæl, rejst til et andet sted, mens Du din lader krop drømmen hviler. bestemme. Her er ikke tale Lader om den tage fantasi. kontrollen over din underbevidsthed. Du lader den føre vejen, uden at tænke over, hvad de visioner, du ser for dig, betyder. Ja, bare i det hele taget, hvordan det kan finde sted. Den verden, som du ser som din dagligdag. Men du tager fejl. Den er ikke mere virkelig end det sted, du er i, når dit legeme hviler. Du tror det bare, fordi du har fået det fortalt gennem livet, og alt andet er overtro og snak fra de gale. Både positivt og negativt går drømme og mareridt igen og plager dig konstant. Og til sidst er du centrum. Tankerne vågner nærmest op i en drøm og åbner sig i et stort Big Bang. Det vil sige, at når du drømmer, strømmer det ud med idéer, fornemmelser, følelser og forestillinger om virkelige og uvirkelige ting. Men nej, hjernen snyder dig og har fuld kontrol over hele din krop, samtidig med at du befinder dig i en anden verden, hvor du ikke har den fjerneste tanke om, hvad der foregår. Du er altså to steder på én gang. Hvordan kan det finde sted?